I dag jeg er vært. Jeg hedder Janne Krogsbøl, og jeg er marketingkonsulent i Business Danmark. Om lidt så vil jeg gå af, og så vil jeg hjælpe jer med, hvad I end måtte have brug for i chatten. Vi optager dagens virtuelle kursus. Det vil ligge åbent på vores hjemmeside, men først senere i dag. Efter sessionen, der sender jeg jer en evaluering, som jeg håber, I vil gå ind og besvare om jeres oplevelse. I den her mail, der vil også være et link ind til hjemmesiden. En af de ting, som jeg vil gøre jer opmærksom på, det er, at det her det er jo en smagsprøve på salgsledelse, som man blandt andet kan tage hos vores uddannelsespartner IBA Kolding. Det er også en uddannelse, som man har mulighed for at søge om støtte til. Og blandt andet er der omstillingsfonden med op til 10.000 kr., man kan søge støtte, hvis man overholder nogle kriterier. Det kunne vi bruge et helt webinar på. Det har vi faktisk gjort. Det er optaget, og det ligger på vores hjemmeside. Den evalueringsmail med link til hvor vores videoer ligger, der vil I også kunne finde den video. Den ligger åbent og gratis, fri tilgængelig. Dagens session kommer jo til at handle rigtig meget om lead management, og hvordan man kan have en god pipeline af sine leads. Der vil være masser af fed læring og spændende værktøjer. Det får vi alt sammen serveret af underviser Jens Lassen, som står her ved siden af mig, næsten, i hvert fald virtuelt. Og ikke nok med, at han er underviser hos IBA Kolding, så er han også erhvervsdrivende, aktiv erhvervsdrivende og ejer af Expansion APS. Jeg kan se, at rigtig mange af vores deltagere allerede er kommet ombord. Jeg håber, I nåede at fik det hele med. I hvert fald så vil jeg sige ja, en god fornøjelse, og velkommen til dig, Jens. Tak skal du have, Janne. Og også velkommen fra min side til alle deltagerne, og nu kalder jeg lige min præsentation frem. Sådan, så skulle den være klar. Sådan. Og Janne, den kan godt ses nu. Den er så fin, ja. Yes, jamen som sagt, som Janne sagde, så hedder jeg Jens Lassen, og jeg er underviser til daglig på IBA Erhvervsakademi Kolding. Velkommen til vores virtuelle kursus, som vi har kaldt den her videreudvikling af webinarbegrebet, hvor vi vil give en smagsprøve på to konkrete uddannelser, som vi netop udbyder i samarbejde med Business Danmark og UCN Aalborg samt CPH Business. Det er to uddannelser, som på henholdsvis akademiniveau og på diplomniveau tager fat på salgsledelse. Og det har vi valgt at gøre med udgangspunkt i at dele nogle værktøjer, nogle betragtninger inden for et helt konkret emne, for netop på den måde at give en smagsprøve på, hvad sådan nogle uddannelser typisk blandt mange andre ting går ind og tager fat på. Og i dag, som Janne siger, der er det pipeline management, der er emnet. Mit navn er Jens Lassen, som Janne allerede har sagt, og som jeg også selv sagde før, så er jeg i dag underviser på IBA Erhvervsakademi Kolding, samtidig med, at jeg har min egen lille virksomhed ved siden af, ikke fordi den fylder så voldsomt meget mere, men som I kan se her, så har jeg altså også en del over bag mig i erhvervslivet i forskellige salg- og salgsledelsesfunktioner, og det er selvfølgelig i lige så høj grad den erfaring, jeg har forsøgt at få her under dagens virtuelle kursus, såvel selvfølgelig som i min dagligdag som underviser her på Erhvervsakademi Kolding. Så har der også været tid til et par gange undervejs at skrive et par bøger. En af dem, blandt andet Morgendagens Salg og Salgsledelse, som er udgivet netop af Business Danmark, som i høj grad tager fat på blandt andet det her emne, som vi også har fat på i dag, nemlig lead management og pipeline management. Den måde, vi forestiller os at gøre det på i dag, det er, at hvis I har nogle kommentarer, som er meget specifikke til noget, jeg snakker om sådan lige i nu, så skriv dem endelig i chatten undervejs. Og Janne, hvis du stadigvæk er med, så kan jeg se, at på mit skærmbillede, der kan jeg, når jeg deler min præsentation, faktisk ikke se chatten. Så hvis du vil være sød, måske lige holde øje med, om der kommer nogle, ikke så meget kommentarer, men nogle spørgsmål, som kræver handling her nu. Men ellers så vil jeg til sidst i dagens gennemgang, der vil jeg lige gå ind i chatten og samle op på de spørgsmål, der måtte være kommet undervejs, så vi også lige får svar på dem. Jeg er din backup her, så jeg skal nok holde øje. Og der er ligesom tre ting, som vi har stillet i udsigt, at vi kommer til at komme omkring i dag. Vi kommer til at snakke lidt om, hvad der i grunden gemmer sig bag det her begreb pipeline management. Vi kommer til at snakke lidt om, hvordan man blandt andet arbejder med det i praksis. Og så kommer vi til også til at slutte af med, og det gør vi nok også løbende undervejs, lige at give nogle eksempler på, hvad er udbyttet rent faktisk af at arbejde med pipeline.
Men lad os starte med at prøve at kigge på det her begreb, der hedder en pipeline, og dermed også pipeline management. Hvad er det i grunden for en størrelse? Jamen pipeline, det er populært sagt, det er salgets fødekæde. Man kan sige, det er alt det, vi arbejder med for at sikre, at der er en fornuftig tilgang af potentielt salg. Man kan også sige, at en pipeline, det er salg i proces. Det er altså nogle ting, som vi arbejder med, som på et tidspunkt skal resultere i noget salg. Det er nogle salgsmuligheder, som befinder sig i forskellige stadier undervejs i bearbejdning på vej mod at blive til salg. Og hvis det er en pipeline, så er pipeline management jo således ledelsen af den her proces. Og det er, efter min mening, nu skriver jeg lige så vigtigt, jeg kunne faktisk endda godt være fristet til at sige endnu vigtigere end at lede selve salget. Og min pointe med det, det er, at rigtig mange gange, så tager salgsledelse udgangspunkt i en opfølging på budgettet. Men når man følger op på sit budget, så konstaterer man jo i virkeligheden bare, hvordan I går så ud. Noget vi det, vi skulle, noget vi ikke det, vi skulle. Men det er et historisk tilbageblik. Modsat pipeline. Når vi følger op på vores pipeline, så følger vi op på, hvordan grundlaget for at kunne nå vores salg i fremtiden er. Og det er faktisk, efter min mening, i hvert fald et langt, langt stærkere salgsledelsesværktøj inden budgetopfølgning. Fordi det gør, at vi kan være på forkant med salg. Det gør, at vores salg pludselig bliver proaktivt frem for reaktivt. Og det er jo yderst interessant, synes jeg, for en salgsleder, der har ansvar for at sørge for, at vi når vores budget at være på forkant med ting. Men det er jo i princippet nøjagtigt lige så interessant for enhver sælger, der har en eller anden form for et selvstændigt ansvar i sit job. Man behøver ikke at have personalansvar for at arbejde med pipeline management. Man skal bare have en eller anden form for et selvstændigt ansvar for at levere nogle salgsresultater til den virksomhed, man er ansat i. Og så kan man sige, at det er overhovedet nødvendigt at arbejde med pipeline management. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lige her endeligvis igen dele en analyse med jer, som blev foretaget i 2016 i samarbejde mellem netop Business Danmark og Lead Company, som det hed dengang, de skiftede navn, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder. Men i hvert fald en virksomhed, som netop er specialiseret i det der, hvor man fandt ud af, at 33% af adspurgte virksomheder, de vurderer, at det er nødvendigt med nye kunder, bare for at kompensere for nedgang blandt eksisterende kunder. Og min pointe med det her, det er, at mange gange, så kan vi godt have tendens til at undervurdere behovet for nysalg. Og så kan man sige, at nysalg er jo mange ting. Nysalg er nye kunder. Og som der står her, nye kunder skal der til alene for at kompensere for den afgang, der på mange andre parametre ofte finder sted. Der er det eksisterende kunder. Det kan være, at de går konkurs. Det kan være, at de holder op med at drive virksomhed. Det kan være, at de bliver taget af en konkurrent, og der kan ske rigtig, rigtig mange ting. Så derfor er det nødvendigt for enhver virksomhed at have en eller anden form for en naturlig tilgang af salgsmuligheder. Men de her salgsmuligheder, det kan jo også være forretningsmuligheder ved eksisterende kunder. Og det kommer vi også til at snakke om i dag. Så min definition af en pipeline er ikke kun et spørgsmål om, hvad har vi på vej ind af nye kunder. Det er mindst lige så meget et spørgsmål om at prøve at have et overblik over, hvad har vi på vej af mere salgsmuligheder til vores eksisterende kunder. Begge dele ender det samme sted, nemlig i noget mere omsætning. Og derfor er det vigtigt i begge situationer, og så vidt muligt forsøge at være på forkant med de ting. Der kan vi meget bedre reagere i tide og lave de nødvendige korrigerende handlinger, hvis der ikke er nok på vej igennem for at arbejde. 76% af de adspurgte virksomheder, de har nogle vækstmål, som på en eller anden måde nødvendiggør, at man får mere ind, end det man har i dag. Det er jo sådan en sjov ting, som jeg også har bemærket rigtig meget i min karriere hidtil. Det er, at rigtig, rigtig mange virksomheder, de har nogle vækstmål, når de lægger budget, som i virkeligheden kræver, at de skal ud og tage markedsandel. Der er meget, meget sjældent, man ser virksomheder, som har vækstmål, som i virkeligheden ligger under den gennemsnitlige markedsvækst. Og for at få markedsandel, der er vi nødt til at have noget nyt ind i vores pipeline. Enten nye kunder eller mere salgsmuligheder ved vores eksisterende kunder. Og alligevel, og det er jo det, jeg synes, der måske er det interessante ved den her analyse, alligevel så er der, som der står her, 33% af virksomhederne, som kun bruger maks 4 timer om ugen på at arbejde med pipeline management, og 57% bruger mindre end 4 timer, så 7 timer om ugen på det. Og det er jo ret, synes jeg, sigende, at der er så stor, synes jeg, forskel på vurderingen af, at man på den ene side virkelig siger, at det er så vigtigt for os at have nogle ting på vej igennem pipeline, og alligevel i dagligdagen faktisk har tendens til at undervurdere den tid, man bruger, undervurdere behovet for at være på forkant med sit salg ved at arbejde med pipeline management. Det kommer jeg tilbage til lige om et øjeblik, for det kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve at høre, hvad jeres opfattelse er af. Og der kommer en lille poll lige om et øjeblik, hvor jeg kommer til at samle op på det sammen med en anden.
Men altså udgangspunktet, det er jo, at det vi skal snakke om i dag, det er den her pipeline management, som gør, at vi kommer hele vejen op af salgstrappen. Det vil sige, før vi rent faktisk kan få nogle nye kunder, før vi rent faktisk kan få nogle mere salgsmuligheder til vores eksisterende kunder, der er vi nødt til at så nogle frø. Nogle frø, som gør, at vi kan bevæge os op af den her salgstrappe. Nogle frø, som gør, at vi kan få genereret nogle leads, og at de her leads kan blive udviklet på en måde, hvor de ender med at blive kunder. Hvor det ender med at blive reelle forretningsmuligheder. Men som I måske kan se, så aller nederst i bunden af den her salgstrappe, der står noget, der hedder en målgruppebeskrivelse. Og det er faktisk det helt rigtige sted at starte arbejdet med at arbejde med både lead management og partner management. Det er at få lavet en beskrivelse af, hvad er det i grunden for nogle nye kunder? Hvad er det i grunden for nogle nye mere salgsmuligheder, hvor vores eksisterende kunder vi helt konkret er på jagt efter? Og det er faktisk også, er jeg ked af at sige, et område, som er meget undervurderet ved rigtig mange danske virksomheder. Og blandt andet så har en anden analyse fra Business Danmark, lidt tidligere analyse, vist, at 85% af de kundeleads, som bliver genereret fra marketingafdelingen, de bliver simpelthen ikke fuldt op på af salgsafdelingen. Så kan man jo sige, jamen er det så fordi salgsafdelingen er sløve? Det er det ikke nødvendigvis. Det er i allerhøjeste grad lige så meget et spørgsmål om, eller måske virkelig et spørgsmål om, at salg og marketing simpelthen ikke har alignet deres definition af, hvad er det for en slags kunder, vi går på jagt efter. Og det sker bare i rigtig mange virksomheder. Det sker i rigtig mange af de virksomheder, jeg selv har været ansat i. Det sker i rigtig mange af de virksomheder, jeg møder i min dagligdag. Det der med, at man i marketingafdelingen retter sin markedsføringsindsats imod en bestemt målgruppe, men i virkeligheden er det en helt anden målgruppe, man fokuserer på, når man i salgsafdelingen går ud og bearbejder kunder. Og det er jo et af de måske allerlavest hængende frugter at prøve at tage fat i bestræbelserne på at komme til at arbejde lidt mere struktureret med pipeline management, lead management. Det er at prøve lige at spørge sig selv, er vi i grunden nok alignet i vores tilgang til markedet, salg og marketing? Sådan helt lavpraktisk. Så kan det jo være, at en marketingafdeling for eksempel på sin hjemmeside eller på virksomhedens hjemmeside snakker produkter, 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 produkter og produkter. Men det, man i virkeligheden går ud og snakker i salgsafdelingen, når man møder kunder, det har noget med værdiskabelse at gøre. Og som bare et eksempel på, hvordan salg og marketing nogle gange kan være ikke så alignet, som de måske i virkeligheden burde være i deres tilgang til salg. Så det vil være mit allerførste konkrete råd i arbejdet med lead management og partner management. Det vil være at prøve at sætte sig ned og så prøve at kigge på, er vi i grund alignet nok i vores beskrivelse af, hvem vores målgruppe er i henholdsvis marketing og i salg. Og det vil være mit postulat, at det er ikke alle virksomheder, der er det. Så derfor så kommer den her introducerede, eller i virkeligheden to introducerede små afklaringer, som jeg godt kunne tænke mig lige at prøve at høre jeres input til, mening om, inden vi går videre i dagens virtuelle kursus. Den første, den går simpelthen på, har I også en opfattelse af, med udgangspunkt i jeres virksomhed, at man måske godt kan have tendens til at undervurdere behovet for at arbejde med nysalg. Og husk nu, nysalg, det kan både være nye kunder, og det kan også være det der med at være på forkant med en mere salgsmulighed ved eksisterende kunder. Har I også en opfattelse af, at man måske i virkeligheden bruger for lidt tid på det, at man nogle gange kommer til at hvile lidt for meget på laverbærene og siger, det går jo rigtig godt? Men nu måske at tænke på, om det også, om vi nu også har grundlag for fundamentet for, at det går lige så godt i morgen og i overmorgen. Så prøv lige at bruge et øjeblik på at besvare den her poll, som Janne nu har sat op, nemlig om I også har en opfattelse af, at I undervurderer behovet for en nysalg i jeres virksomhed. Nysalg, som jo både er nye kunder og mere salgsmuligheder. Så kan vi lige prøve at se, hvordan det resultat kommer ud. Og det er jo selvfølgelig en anonym afstemning, så det er ikke noget med, at vi skal til at begynde at pege fingre af nogen. Det er simpelthen bare for at få en fornemmelse af, om jeg rammer helt ved siden af, når jeg postulerer, at min opfattelse i hvert fald er, at det her med at arbejde med partnerne, altså det får simpelthen for lidt fokus i rigtig mange virksomheder. Og den er færdig nu, og der kom et afstemningsresultat her, kan jeg se, som faktisk fordeler sig nogenlunde ligeligt mellem de forskellige svarmuligheder. Så vi har en cirka 30% virksomhed, der siger ofte eller meget ofte. Vi har en cirka 20%, der siger jævnligt, og så har vi de sidste 50%, som enten siger sjældent eller aldrig. Så det er faktisk en ret jævn fordeling.
Om det understreger min pointe eller ej, det ved jeg ikke, men det understreger der i hvert fald, at nogle virksomheder kan godt, og nogle af jer kan godt genkende det her. Og så min spørgsmål nummer to, inden vi går videre, det er det der med, oplever I så også, at salg og marketing måske engang med har forskellige opfattelser af, hvem der er i grund af den målgruppe, man henvender sig til i virksomheden? Så det er point nummer to. Så er I altid i salg og marketing i jeres virksomhed 100% enige om, hvilken målgruppe I henvender jer til? Er I stort set altid enige om det? Som regel? En gang imellem, sjældent eller aldrig? Hvad tænker I, så når I tænker tilbage på de dagligdags situationer, hvor det her er tema? Så kommer der også et resultat ud af den om et øjeblik. Det kommer nu, kan jeg se. Og der er så til gengæld en lidt større tendens til, at I godt kan genkende billedet, jer, der sidder og lytter med her. Genkende det her billede med, at man i virksomhed rent faktisk godt en gang imellem kan opleve, at en salgsafdeling og en marketingafdeling har lidt forskellige opfattelser af, hvem der er i grunden af den målgruppe, man henvender sig til. Vi er oppe i noget, der ligner en 60%, der siger ja, det kan vi bestemt godt enten ofte eller meget ofte genkende, og cirka 40%, der siger en gang imellem eller sjældent, og der er faktisk ingen, der har sagt, det forekommer aldrig i vores virksomhed. Så den har åbenbart lidt mere genkendelighed. Og det er sådan set meget godt, fordi det er egentlig der, jeg har tænkt mig at prøve at starte i det videre i den videre gennemgang. Nu skal jeg lige have den her til at spille. Sådan, i den videre gennemgang. Jeg vil gerne starte med at prøve at give 5 konkrete tips til, hvordan man kan identificere gode leads. Altså, hvordan man ligesom kan prøve at arbejde med det her med at skabe en alignment eller en overensstemmelse mellem virksomhedens forskellige afdelinger omkring, hvad der i grunden er et godt kunde-lead. Det første, det er, at vi skal kunne skabe unik værdi, og det jeg mener med det, det er egentlig, at vi er nødt til at prøve at få identificeret nogle kunde-leads, nogle kundeemner, nogle målgruppebeskrivelser, som tager udgangspunkt i, hvor findes de kunder, som har behov for lige præcis det, vi er relativt bedre til end vores konkurrenter. Det glemmer man desværre tit, når man arbejder med lead management og pipeline management og segmentering i det hele taget, fordi det er jo også det her handler om. At man har en risiko for at komme til at gøre salget lidt for reaktivt, fordi man reagerer på de henvendelser, man får ind i virksomheden, i stedet for måske at vende den om, og så starte med at sige, hvordan ser den beskrivelse ud af de potentielle kunder, som lige præcis har behov for det, vi er relativt bedre til end vores konkurrenter. Jeg kan huske, at jeg var engang i berøring med en virksomhed, bare for at give et enkelt eksempel på det her eller første punkt. Jeg var engang i berøring med en virksomhed, som havde som et af deres allerstærkeste salgsargumenter i forhold til konkurrenter, at de havde et større lager. De havde simpelthen flere varer på lager. De kunne simpelthen levere mere og hurtigere og med færre leveranceudfordringer end hovedparten af deres konkurrenter. Så da de spillede den over på kundens banehalvdel, så blev et af de parametre, de byggede ind som et element i deres målgruppebeskrivelse, det blev små virksomheder, som ikke selv havde ret store faciliteter til at lagerføre komponenter i deres produktion. Fordi de virksomheder har jo lige præcis behov for det. Hvis vi tager et andet og måske mere konkret eksempel, så kan vi tage sådan nogle som FDZ Autodele, som jo som en af deres kernekompetencer kan levere rent faktisk. De har et logistik-setup, der gør, at de kommer rundt i landet rigtig mange gange i løbet af en dag. Og det betyder jo, at noget af det, de kan gøre for at skabe værdi for den lille mekaniker, det er jo, at han behøver ikke at have bilkomponenter på lager. Så hvilke mekanikere kunne måske tænke sig et særligt stort behov for en leverandør, der er rigtig stærk til at levere flere gange om dagen? Jamen det kunne så igen måske især være den lille mekaniker, som ikke har ret meget plads til selv og have masser af reserver på lager. Eller som måske var endnu mere afhængig af at få så mange kunder igennem sin forretning som overhovedet muligt. Så det blev lidt en lang snak om det her allerførste punkt, men det jeg egentlig bare forsøger at sige, det er, at vi er nødt til i hvert fald at starte med at kigge på, når vi laver målgruppebeskrivelse, og så spørge os selv, hvad er det, vi er bedre til vores konkurrenter, og hvor finder vi det perfekte match ude i markedet i forhold til, når kunderne har brug for lige præcis det. Det andet, vi skal kigge på, som jeg har forsøgt at skitsere med figurer, det er, at vi skal lede efter huller i osten. Det vil sige, at vi skal ikke nødvendigvis ud og lede efter nogle kunder, som allerede har en leverandør i dag, der kan præcis det samme, som vi kan. Jeg har mødt rigtig mange sælgere, og for den sags skyld også salgsledere, som netop går ud og kigger i markedet og siger, hvor findes der nogle kunder, der allerede bruger de produkter, vi sælger i dag. Men problemet er bare, så kommer vi rigtig tit ud i en prisdiskussion. Det er måske i virkeligheden meget bedre at sige, hvor findes der nogle kunder, som ikke bruger de produkter, vi sælger i dag, men som burde have behov for dem. Fordi der er det, vi kan komme meget tidligere ind i den her beslutningsproces ved kunden.
Så må vores kunder også gerne være smukke. Det er sådan en lille huskeramme, som man tit bruger, når man arbejder på segmentering, hvor man siger, at der skal være noget størrelse, S størrelse for potentiale. Smuk, det er sådan en sammenkobling af fire andre ord. Der må gerne være noget vis potentiale, en vis størrelse i kunden. Der må også gerne være nogle muligheder, eller et godt match i forhold til vores styrke, som jeg er inde på i punkt 1. U, det står for udgifter, det vil sige, at det må også gerne være nogle kundeemner, vi kan komme til at tjene penge på, og K, det står for konkurrenceintensitet, det vil sige, at vi behøver ikke nødvendigvis at fare ud i markedet og forfølge præcis de samme kunde, lidt som alle vores konkurrenter gør. Nogle gange kan det faktisk også være bedre at forfølge nogle lidt mindre kunder, men til gengæld så have markedet lidt mere for sig selv. Så skal vi sørge for, at der er mulighed for at tale med den rigtige person ved kunden. Hvis vores stærkeste salgsargument for eksempel har noget med kvalitet at gøre, jamen så skal vi prøve at spørge os selv, hvem ved kunden kunne have udbytte af at få en leverandør, der er rigtig stærk på kvalitet. Og det kunne så enten være en produktionschef, en salgschef, en kvalitetschef, men nok ikke nødvendigvis den indkøbschef, som vi per definition tit går ind og snakker med i effektivitetens hellige navn, fordi vi siger til os selv, det er alligevel ham eller hende, der kommer til at tage beslutningen. Og så går man ind og snakker med en indkøbschef, og så kommer man ud en halv til en hel time senere, og er voldsomt frustreret over, at den her indkøbschef ikke gad at snakke med anden pris. Men der er også bare nødt til at sige, selvfølgelig gør han hun ikke det, fordi det er det, han hun er ansat til at generere. Det er billige priser. Så vi skal sørge for, når vi vælger vores kundeleads, når vi vælger de leads, vi smider ind i vores pipeline, så skal vi sørge for at spørge os selv, har jeg en realistisk mulighed for at komme til at snakke med den eller de mennesker, kundens købcenter, som lige præcis har behov for det, jeg er relativt bedre til mine konkurrenter. Og så den sidste meget lavpraktisk, hvis I overhovedet, hvad skal man sige, måske, er i tvivl om, hvem et godt kundelead kan være, og har en ongoing forretning, så prøv en gang at sætte det ned, tage et blankt stykke af firmapapir og tage en kuglepind frem, og så skriv navnet, lad være med at tænke for meget over det, skriv navnet ned på jeres 10-12 bedste kunder, sådan helt spontant, og bagefter begynd så at lede efter nogle sammenfald. Hvor har de her 10-12 kunder et overlap? Kommer de måske alle, eller hovedparten af dem fra den samme branche? Har hovedparten af dem en bestemt virksomhedsstørrelse? Ligger hovedparten af dem i et bestemt geografisk område af jeres marked osv.? Og rigtig tit vil man faktisk finde ud af, hvis man laver sådan en lille øvelse, som jeg her kalder at tænke tvillingekunder, så vil man faktisk rigtig ofte finde ud af, at nogle af de kunder, som man allerede dag går og siger, at det er nogle af mine bedste kunder, de har faktisk en lang række overlappende kriterier. Og hvis det er tilfældet, så er det jo lige præcis de kriterier, vi skal spille over i vores jagt efter nye potentielle kunder. Så det blev en lidt lang, og så meget tid kommer jeg ikke til at bruge på de befølgende slagsker nok lov, men det blev en lidt lang gennemgang af 5 konkrete tips til, hvordan man i en virksomhed i bestræbelserne på at skabe alignment mellem salg og marketingens opfattelse blandt andet, kan være lidt mere konkret omkring, hvad er det i grund for nogle nye kunder, eller for den sags skyld forretningsmuligheder ved eksisterende kunder, vi går på jagt efter, for at få, hvad skal man sige, skabt grundlag for vores pipeline. Og så er der efterfølgende 2 helt konkrete opgaver, når man så arbejder med pipeline management. Det første, det er, at vi skal prøve at kigge på, hvordan får vi nogle kunder ind i vores pipeline. Det er jo det, som man også med et andet ord engang, man kalder lead management. Og efterfølgende, så skal vi kigge lidt på, hvordan får vi så de her emner igennem pipeline? Hvordan skaber vi fremdrift i vores pipeline? Og det er måske det, som nogen vælger at kalde den som mere traditionelle opfattelse af, hvad pipeline management handler om. Vi starter med den første først. Hvordan får vi nogle emner ind i vores pipeline? Så er der 4 helt principielle måder at få nye kundeemner på. Så skal jeg nok lige komme tilbage til det med eksisterende kunder lige om øjeblik. Men der er 4 helt principielle måder at få nye kunder på. 1. Vi kan gøre det i et samarbejde med vores marketingafdeling, og her er det jo næsten særlig vigtigt, at vi så er aligned omkring målgruppebeskrivelsen. Det er her, hvor vi, og i dag vil det nok i høj grad være digitalt, men det er her, hvor vi laver forskellige tiltag. Det kan være digitale tiltag, det kan være noget mailflow og forskellige andre ting og sager, der gør, at det faktisk er marketing, der i virkeligheden genererer leads ind i pipeline. Og det andet, vi kan gøre, det er, at vi kan arbejde med Canvas. Det er den her kontakt til kunder, som aldrig nogensinde har hørt om os før. Det er en meget udfordrende måde at arbejde med salg på. Men kan jo godt give noget en gang imellem. Så er der netværkssalg, og så er der også selvfølgelig muligheden for at købe en konkurrent op, som har en kundedatabase. Den er nok ikke så brugt, den sidste, men muligheden findes. Det interessante, det er, at alle analyser viser rent faktisk, at netværkssalg som lead-kanal stiger i betydning. Så det er i hvert fald noget, man nok bør interessere sig en lille smule for, når man arbejder med salg og salgsledelse, hvis man gerne vil have flere emner ind i sin pipeline.
Når vi så har fået, hvad skal man sige, identificeret den eller de måder, som er det rigtigste for os at få emner ind i vores pipeline på, jamen så følger der en proces, som handler om, at nu skal de her emner udvikles fra at være kolde til at være varme. Og det er jo først i virkeligheden, når emnet bliver varmt, at vi begynder at gå ind i en mere konkret dialog omkring en forretningsmulighed og kan smide dem ind i vores pipeline. Der kan være rigtig, rigtig mange situationer, hvor der skal bruges både 4, 5, 6 møder på egentlig bare at gøre kundeemne varmt, inden de er interesseret i at gå ind i en konkret forretningsmæssig dialog. Og derfor er det enormt vigtigt, også når vi arbejder med salg og salgsledelse, at en af de opgaver, vi også har fokus på, det er, at vi skal simpelthen kvalificere vores emner så hurtigt som overhovedet muligt. Og det vil jeg lavpraktisk gøre, simpelthen med udgangspunkt i den slide, jeg har vist her for 2 slags tid. Jeg vil simpelthen spørge mig selv så hurtigt som overhovedet muligt, når jeg er i kontakt med et nyt potentielt kundeemne, eller snakker mere salgsmuligheder ved eksterne kunder. Jeg vil simpelthen spørge mig selv så hurtigt som overhovedet muligt, lever den her mulighed op til de her 5 konkrete kriterier? Og i jo højere grad den gør det, desto mere kvalitet er der efter min opfattelse i det lead, som jeg nu vælger at bruge nogle ressourcer på at bearbejde for at gøre, eller for at udvikle fra at være koldt til at blive varmt. Så er der de eksisterende kunder, fordi selvfølgelig kan der også være masser af eksisterende kunder, som byder sig til med nogle mere salgsmuligheder. Hvordan vurderer man det? Jamen den klassiske metode, det er jo ligesom at kigge på, hvad køber den her virksomhed allerede fra konkurrenten, ikke? Og det er selvfølgelig også en måde at vurdere en virksomheds udnyttet potentiale på, men der er jo rent faktisk 2 andre muligheder også, som måske nogle gange bliver lidt undervurderet. Det er egentlig det der med at prøve at kigge på, har jeg nogle eksisterende kunder, som er i vækst? De er i en branche, som er i vækst. Det kunne være noget digitalt, det kunne være noget webshop eller et eller andet, en branche, der er vækst, så handler det jo mange gange i går sådan bare om at holde fast på den kunde, fordi så skal de der mere salgsmuligheder nok komme af sig selv. Så det der med at kvalificere, hvilke mere salgsmuligheder og kunder, vi gerne vil bruge tid på for at dyrke vores pipeline, det handler også om at identificere, hvor har jeg de kunder, som i sig selv er i vækst, og så måske bruge nogle flere ressourcer på at pleje og udvikle relationer til dem. Men det handler også om det, som jeg forsøger at illustrere på den nederste af de her tegninger til højre, nemlig at der kan også være, det er hullerne i osten fra før, der kan også være kunder, som simpelthen har nogle ubevidste behov, som ingen nogensinde har adresseret. Så det der med kun at kigge på uudnyttede muligheder ved at se på, hvad køber en kunde ved en konkurrent, som villigt godt kunne købe. Det er et godt sted at starte, men det giver kun et halvt billede af et mere salgsmulighed ved en kunde, fordi der kan jo være ubevidste behov, som aldrig er blevet adresseret, hverken af os eller en konkurrent, som vi kan tage fat på, som vi kan bearbejde, fordi vi har nogle løsninger, der matcher kundens uudnyttede behov. Og dermed bliver vi jo lige pludselig en, ja, han har sagt, en forretningsudviklingskonsulent, der hjælper kunden med at udvikle sin virksomhed eller forbedre sin situation, i stedet for at blive en leverandør, der bare erstatter den ene leverandør med den anden i kundens verden. Det sidste er nok knap så værdiskabende som det første. Godt, inden vi lige sådan begynder at tage anledning til at slutte af, nemlig ved at kigge lidt på, hvordan får vi så emnerne ind igennem pipeline, så vil jeg lige bruge et minut eller 2 ekstra på det der med, at vi altså ikke må undervurdere vigtigheden af det der med, at når vi har nogle kunder på vej ind i vores pipeline, altså når vi arbejder med lead management, hvor vigtigt det er, at vi sørger for at holde gryden i kog ind til den her forretningsmulighed, ind til den her nye potentielle kunde, bliver så konkret, at vi begynder at starte konkrete forretningsmuligheder. Det er en proces, der kan tage enormt lang tid, og som jeg sagde før, derfor er det rigtig vigtigt, at vi får kvalificeret de her leads så hurtigt som overhovedet muligt, så vi ikke bruger tiden på det forkerte. Og det er sådan en proces, hvor vi skal forsøge at balancere 2, måske i virkeligheden modsatrettede forhold. Fordi på den ene side, der handler det om tålmodighed. På den ene side, der handler det om, at vi også skal give kunden den tid, det måske nogle gange tager for at få udviklet den her mulighed. Lad os prøve at tage fat i eksempel fra før, at vi ligesom vurderer, at den mere salgsmulighed, der ligger for eksempel en eksterne kunde, primært handler om at få adresseret nogle ubevidste behov, som ingen nogensinde har adresseret før. Det er en proces, der ret logisk vil tage længere tid at arbejde med, end at gøre forsøg på at skifte en konkurrent ud med en selv. Så vi må ikke være utålmodige i den her proces. Vi skal give processen den tid, der er nødvendig, og vi må ikke smide kunde, leads eller forretningsmuligheder ud til højre, simpelthen fordi vi har mistet tålmodigheden. Det er farligt. Men på den anden side,
der er det også lige så farligt, at vi ikke engang mellem har mod til at rydde op i vores pipeline. Jeg havde en kursist på uddannelse for nylig, der kaldte det håbets bunke. Den der bunke af leads, hvor vi måske i virkeligheden godt ved, at der kommer aldrig noget ud af det, men så længe kunden ikke har sagt decideret nej, så går vi stadigvæk rundt og biler os selv ind, der ligger en forretningsmulighed der. Og det gør jo mange gange, at vores pipeline potentielt bliver fyldt op med en lang række muligheder, som der reelt faktisk ikke er noget forretningsmulighed i. Og det gør jo, at vores fokus måske i virkeligheden bliver fjernet fra de rigtige muligheder, fordi vi ikke har mod til at jagte et ja. Så det er det, der ligger i den anden modsatrettede forhold. Det er, når vi arbejder med pipeline management og lead management, så skal vi også have mod til at jagte et ja. Vi skal også engang imellem have mod til at gå så tæt på i dialogen med det her kundeemne, at vi rent faktisk får presset dem til at forholde sig til, om det her nogensinde bliver til noget. Jeg kender sælgere og salgsledere, og ikke dermed sagt, at det er den rigtige måde at gøre det på, men jeg kender sælgere og salgsledere, der som en af de aller første punkter i en dialog med en ny potentiel kunde, simpelthen smider op og siger, rammen, budgetrammen, prisrammen for at købe vores produkt og vores mulighed, den ligger her, her, her. Fordi de gang på gang på gang har oplevet at komme i dialog med nogle kunder, som havde en forventning om, at et produkt kunne købes, eller deres produkt kunne købes til en pris, der i virkeligheden var langt, langt, langt billigere, end det, der overhovedet var muligt at købe til. Og det finder man først ud af på møde 3 eller 4 eller 5, og dermed i mellemtiden spildt en hel masse tid på at bearbejde et kundeemne, som man måske, hvis man har haft mod til at stille nogle af de lidt mere nærgående spørgsmål, godt kunne få nu af på møde 1 eller 2, og dermed have sorteret ud til en pipeline eller lead management pipeline tidligere. Så det er de to ting, vi skal arbejde med for at sikre, at de emner, vi rent faktisk får ind i vores pipeline, de har den nødvendige kvalitet. Det er den her svære balance mellem tålmodighed på den ene side, og så mod til også at jagte et nej på den anden side. Men hvis vi føler os overbevist om, at vi har defineret de rigtige kundeemner, både fordi vi har en klar målgruppebeskrivelse, fordi vi har den her rigtige balance mellem tålmodighed og mod til ja og nej, så vil vi også opleve, at kvaliteten på de emner, der rent faktisk får, om jeg så må sige, får lov at komme ind i vores pipeline, den bliver markant større. Det kan godt være, at vi har færre emner i vores pipeline, men hvis kvaliteten er så meget større, så vil vi også opleve, at effektiviteten og dermed hitraten i vores pipeline bliver tilsvarende større. Og det er jo i virkeligheden det handler om, altså pipeline management, det handler måske i virkeligheden mere om kvalitet, end det handler om kvantitet. Selvom man nogle gange skulle tro det modsatte, når man ser nogle sælger også pipeline. Men de, om man så må sige, pipelines, der rent faktisk får, eller de emner, der rent faktisk får lov at komme ind, dem har vi også lige pludselig en langt bedre mulighed for rent faktisk at vurdere kvaliteten på. Jeg vil gerne prøve at dele det her konkrete værktøj med jer, som er et værktøj, som jeg har arbejdet med i en af de virksomheder, hvor jeg arbejder med det her. Og den måde, at værktøjet her skal forstås på, det er, at over i venstre side, der har vi de forskellige emner eller muligheder, nysalgsmuligheder, som kommer ind i vores pipeline. Det kan både være nye potentielle kunder, men det kan også være den her mere salgsmulighed eksisterende kunder. Så i kolonne 2, der vurderer vi værdien af, hvis og så frem i fald, vi lykkes med at få den her nye kunde, eller hvis vi lykkes med at få realiseret den her mere salgsmulighed ved vores egne kunde, hvad ligger der så og venter på os af potentiel forretning? Og i kolonne 3, der vurderer vi sandsynligheden for, at det her det bliver til noget. Og det kan godt være svært i praksis, det er jeg helt med på. Men jo mere struktureret man har arbejdet med de ting, vi har snakket om indtil nu, jo bedre kendskab man har til det at arbejde med lead management, jo klarere en målgruppebeskrivelse man har, desto bedre vil man også være i stand til at komme med et kvalificeret gæt i kolonne 3. Og så vil jeg også lige med det samme skynde mig at sige, har man kun 2 eller 3 eller 4 emner i sin pipeline, så skal man ikke nødvendigvis have en kolonne 3 med, for så er det lidt for usikkert. Men har man en 10, 15, 20 nysalgsmuligheder under bearbejdning i sin pipeline, så kan man faktisk godt få noget rigtig fornuftigt ud af kolonne 3, fordi så viser praksis, at så skyder man måske lidt for højt på nogle muligheder og lidt for lavt på andre. Så når man kommer over i kolonne 4 og laver det der vejede gennemsnit, hvor man ligesom siger, hvis jeg tager de enkelte forretningsmuligheder og ganger ud med procentsats for sandsynlighed lige nu, så får jeg et vejet gennemsnit. Og
og nu understreger igen, det er ikke nødvendigvis værdien, der står i de enkelte linjer, I skal fokusere på meget på, fordi det kan være forkert for nogen, for lav, for nogen, for høj, for andre. Men hvis I går ned i bunden af kolonne 4, hvor der står det her, i det her tænkte tilfælde, beløb, det hedder 3.445.000, så viser det sig faktisk rigtig, rigtig ofte, når man arbejder så struktureret med partneren management, som man blandt andet kan gøre ved hjælp af den her overblik, så viser det sig rent faktisk, at det der beløb, det er faktisk skræmmende tæt på virkeligheden. Det er faktisk skræmmende tæt på, hvordan billedet ser ud for værdien af en given pipeline lige præcis nu. Det kræver, at man arbejder struktureret, og det vil også mange gange være en god idé at understøtte det her med en salgsproces, sådan som man kan koble sin procentuelle vurdering op imod den måde, man arbejder med salg på i virksomheden. Men det vil I vil faktisk opleve, hvis I arbejder med det her, at det beløb, der kommer til at stå dernede i bunden i kolonne 4, faktisk mange gange er et relativt godt udtryk for, hvordan er værdien af min pipeline lige nu. Og så kan vi holde det op mod vores budget. Og så kan vi begynde at spørge os selv, er det nok i forhold til indfri min salgsmål? Er det nok, at jeg har ca. 3,5 millioner på vej af nysalgsmuligheder i forhold til, hvordan min eksisterende situation ser ud lige pt. Er det nok til indfriet budget? Og på den måde kan vi jo netop være på forkant med vores budget, frem for at være på bagkant, som vi ville være, hvis vi alene følger op på budgettet og aldrig på vores pipeline. Så kan man også forfine den her oversigt ved at have de sidste to kolonner, som siger, hvornår er det, at den her kunde forventer at tage en endelig beslutning, og hvis det bliver til noget, hvornår skal samarbejdet eller mere salgsmuligheden så implementeres. De sidste to kolonner, den første af de sidste to kolonner, kan måske være en hjælp til os selv som sælger, til at sige, hvornår skal jeg huske at følge op på den her salgsmulighed, og den sidste kolonne kan måske være en hjælp til nogle af vores kolleger i virksomheden, som dermed får et bedre overblik over, hvornår de måske er til indkøbs- eller produktionsafdeling, skal sørge for at have nogle bestemte komponenter hjemme til en given forretningsmulighed, så vi ikke rydder restordre. Så det vil jo være det mange gange en uheldig start på et nyt samarbejde med enten en ny kunde eller en mere salgsmulighed til en eksterne kunde. Og dermed så er vi faktisk inde nu i centrum af det der begreb, der så rent faktisk hedder pipeline management. Og når man som salgsleder i særdeleshed, eller sælger med eget ansvar for sit salg, måske mere specifikt, skal prøve at vurdere kvalitet af sin pipeline, hvor den forrige slide måske mere var kvantiteten, har vi nok på vej igennem vores pipeline, så vil jeg nu lige slutte af med at prøve at snakke lidt om, hvordan vi lever så kvaliteten på vores pipeline. Så er der efter min bedste overbevisning tre helt centrale spørgsmål, vi skal søge svar på. Hvis vi er salgsleder, så er det de her tre spørgsmål, vi skal udfordre vores sælger på. Hvis vi er selvstændige ansvarlige key account manager, så er de tre spørgsmål, vi skal udfordre os selv på. Spørgsmål 1. Hvor meget er der lige nu på vej igennem pipeline? Er det nok til at nå mit budgetmål, som jeg ville prøve før? Punkt 2. Hvordan er fremdriften i pipeline? Er der rent faktisk fremdrift i de her emner, vi har stående? Eller er det, hvis jeg spoler tilbage til den foreslag, er det præcis de samme emner, der bliver ved med at stå ude i venstre side? Er det præcis de samme procentsatser, der bliver ved med at stå i kolonne 3? Fordi sådan nogle pipelines findes også. Pipelines, der egentlig på papiret som et øjeblik ser fornuftigt ud, men som ligner hinanden måned efter måned efter måned, og dermed er totalt uden fremdrift. Og det er jo ikke den slags pipelines, vi ønsker at få. Og det tredje og måske, eller det tredje og sidste, men jo mindst lige så vigtige spørgsmål, det er der en nogenlunde jævn fordeling? For det er noget andet, vi også skal være opmærksom på, når vi arbejder med pipelines, men det er, at vi skal forsøge at få en så jævn fordeling, som det nu er muligt. Hvis jeg igen går tilbage til den forrige slide og tager udgangspunkt i kolonne 3, så kan man sige, at hvis nu samtlige de muligheder, der stod her, de alle sammen havde stort set den samme procentsats, så ville det jo betyde, at på et eller andet tidspunkt, når vi ligesom fik effektueret den her pipeline, så ville alle forretningsmuligheder komme vel ind i virkeligheden på den samme tid. Med alle de udfordringer, det ville give både for os selv som sælger og for vores kolleger og andre afdelinger, efter fuldt af en periode, hvor der ikke kom nye muligheder til. Og det er jo ikke nødvendigvis den mest effektive og mest hensigtsmæssige måde at arbejde med salg og dermed pipeline management på. Jeg ved godt, at det her det ikke altid er noget, vi selv 100% kan være herover, helt sikkert. Men vi kan godt prøve at spørge os selv, om der måske findes muligheder for at sprede vores fordeling over partner. Så vi skal hele tiden huske på, at der skal også gerne sættes nogle nye skibe i søen, som er udtryk for nogle forretningsmuligheder, som vi ikke nødvendigvis skal høste effekten af i morgen, men måske mere i overmorgen eller om 3 dage, som i overført betydning. Fordi formålet med pipeline management, det er jo ikke, at vi bare får sat navn på et stykke papir. Formålet med pipeline management, det er jo, at vi simpelthen får skabt et så realistisk billede som overhovedet muligt omkring, hvad har vi rent faktisk på vej igennem vores pipeline,
hvad har vi? Har vi et fornuftigt grundlag for at kunne sælge, for at kunne nå vores budget, også i morgen? Det er jo det, der på alle måder er hovedformålet med pipeline. Så flere navne på pipeline er ikke nødvendigvis lige med bedre kvalitet. Måske i mange situationer i virkeligheden stik modsat. Så jeg vil gerne slutte af med at dele sådan et sidste værktøj med jer. Et værktøj, som man så som salgsleder kan bruge som et opfølgningsværktøj, når man som salgsleder sidder og holder de her performance-samtaler med sine sælgere, eller hvis man er salgsansvarlig, så kan man måske i virkeligheden bruge det her værktøj over for sig selv. Fordi det er netop et værktøj, hvor man på en eller anden måde prøver at udfordre sig selv eller sine sælgere på de her tre spørgsmål, som jeg snakker om på et øjeblik siden. Udgangspunktet for oven, det er faktisk, nu spoler lige tilbage igen, det er faktisk den her slide fra før. Det er den overblik, det er den her oversigt, der er udgangspunktet for vores performance-samtale. Men der er lige kommet en ny, som I kan se, kolonne 3 ind. Den her er lige markeret med blot, som man i hvert fald kan se, hvad det drejer sig om. Der står sandsynlighed for samarbejde ved sidste opgørelse. Men det vil sige, nu er der i virkeligheden to kolonner, hvor man på en eller anden måde skal vurdere, hvor langt er det her lead, hvor langt er den her forretningsmulighed i vores pipeline. Og det skaber jo, synes jeg i hvert fald, når jeg har arbejdet med det her pipeline, det skaber et godt overblik over, at vi på en eller anden måde tvinger os selv til at sikre, at der er fremdrift i vores pipeline. Fordi hvis der hele vejen ned igennem, ved alle de forretningsmuligheder, vi er på vej igennem vores pipeline, står præcis den samme procentsats for sandsynlighed i dag, som det går i sidste morgen, og måske forrige morgen, og måske morgen før det, så er det jo netop udtryk for, at vi har en pipeline, som måske på mange måder indeholder en masse interessante emner, men der er bare ikke noget fremdrift i. Og så må vi jo spørge os selv, eller vores sælger, hvis vi selv ved, hvad kan vi iværksætte af initiativer, for rent faktisk at få skabt noget fremdrift i vores pipeline. Og det kan jo være en fremdrift, som både ender i noget positivt, altså ordre, men det kan jo også være en fremdrift, som ender i noget negativt. Og det sidste er faktisk mange gange bedre, end at blive ved med at have et emne stående på en pipeline, som tager fokus, men uden at der nødvendigvis er fremdrift ud med de der emner, som alligevel ikke bliver til noget. Jo tidligere, jo bedre, men selvfølgelig ikke for tidligt, på grund af utålmodighed, som man snakker for dig. Men ellers så er der tre supplerende, kolonner eller kasser, som vi kan se nedenunder den her oversigt nu. Og den første supplerende, der står, hvad er det for nogle nye emner og muligheder, der er kommet til i din pipeline siden sidst? Og jeg forestiller mig, det er i hvert fald den måde, jeg selv arbejder med på, at det her det er et værktøj, man bruger for eksempel en gang om måneden i en dialog med sine sælgere, hvis man er salgsleder, eller en dialog med sig selv, hvis man har selvstændig salgsansvar. Simpelthen sætte sig ned og så sige, hvad er der kommet til af nye muligheder siden sidst? Fordi det tvinger jo os selv til, og vores sælgere til netop at have det nødvendige fokus på, at sørge for, at der kommer nye forretningsmuligheder ind i vores pipeline. Og dermed minimerer vi i hvert fald risikoen for, at vi undervurderer det her enormt vigtige punkt i salg, nemlig at hele tiden sørge for, at der er nye muligheder på vej ind. Nummer to. Hvilke emner er taget af listen siden sidst? Hvilke navne stod på listen sidst, men ikke står på listen i dag? Fordi vi har vundet dem. Fordi vi har fået dem. De navne skal jo selvfølgelig af pipeline, det er klart, fordi nu er det blevet en forretningsmulighed, skal det i vores emnesystem i stedet for. Men det er meget godt at have det her overblik en gang om måneden, og så sige, kommer der rent faktisk noget af min pipeline? Og den sidste, det er så, hvilke emner, der er taget af, fordi de er tabt. Det kan også være. Men igen, de sidste to her, de tvinger jo i hvert fald til, at vi også sikrer, at der er den her nødvendige fremdrift i vores pipeline. Så det her, det kunne være et bud fra min side på et konkret værktøj, man kunne tage i brug for også at sikre kvaliteten i ens pipeline. Og nu kan jeg se, nu har jeg fået en ny bar op, den her faktisk ikke haft undervejs, der er en enkelt kontakt. Får vi tilsendt din slide på mail efter dette kursus? Yes, det gør I, Kim. Det skal du nok sørge for, ikke også, Janne? Jeg var faktisk lige i gang med at skrive, men jeg kan lige samle op på det til sidst, hvordan, hvordan de får det, og hvornår. Men det må I, eller I må, for mig må I gerne få den til rådighed, så er jeg sikker på, at Janne, hun lige sådan styrer logistikken omkring, hvordan det kommer til at foregå. Men de er i hvert fald tilgængelige. Godt, vi skal til at begynde at runde af. Der er også gået 3 kvarter, så det gør jeg egentlig sådan med en afsluttende opsummering af, hvad ligger der potentielle gevinster ved at arbejde med pipeline management? Jamen, jeg har været inde på nogle af dem før. Vi skaber jo på den her måde et grundlag for at lave et meget mere realistisk budget.
når vi også har styr på, hvordan fødekæden til vores salg ser ud, når vi også er på forkant med vores salg, når vi også arbejder proaktivt med nye forretningsmuligheder. Det bliver dermed meget nemmere at indfri vores salgsmål. Vi får i rigtig mange situationer også et langt mere stabilt, forudsigeligt og jævnt salg i vores virksomhed, i hvert fald hvis vi evner at få den her jævne fordeling i vores pipeline. Og det betyder jo rigtig, rigtig mange gange også en bedre indtjening. En og alene af den grund, at vi får udnyttet vores salgsressourcer lidt mere jævnt og lidt bedre. Vi vil også opleve færre restorder, fordi værdien af en god og effektiv pipeline er jo også, at den er tilgængelig for nogle af vores kolleger, f.eks. indkøbsafdelingen, som kan bruge den pipeline til at disponere efter, eller produktionsafdelingen eller lagerafdelingen kan disponere efter, og på den måde minimerer vi risikoen for restorder. Så vil jeg godt så opstå, at der er en anden udfordring, nemlig at så skal de af vores kolleger, der bruger vores pipeline, passe på ikke at tage den alt for bogstaveligt, fordi det er jo kun et estimat, og det er måske den vigtigste besked, jeg så vil give til de kolleger fra andre afdelinger end salg, der måske vil høre med i dag. Husk nu, en pipeline er ikke andet end et estimat. Det er et best guess, og derfor må I aldrig nogensinde holde jeres kolleger op på, jamen du sagde jo tidligere, at den her var næsten sikker. Fordi der vil også være nogle af de næsten sikre leads, som alligevel ikke bliver til noget. Men gør vi det her på en rigtig måde, så vil vi også opleve, at den måde, at arbejde struktureret med pipeline management, med lead management på, også vil gøre, at vi sådan igennem vores kollegers øjne i andre afdelinger, bliver en mere værdiskabende kollega. Altså vi bliver simpelthen anset som en bedre, om man så må sige, kollega, fordi vi er meget mere realistiske i vores bud på, og meget mere værdiskabende i den information, vi hiver ind i virksomheden og deler med vores kolleger, så de kan gøre deres arbejde lidt bedre. Og sidst, men absolut ikke mindst, så vil jeg også gerne slutte af med at dele endnu en analyse fra jer igen, Business Danmark og The Lead Company tilbage i 2010, som rent faktisk viste, at virksomheder, der dækker, og det er jo ikke fordi, at jeg er tilhænger af gamle tal, men det er den sidste tilgængelige analyse om lige præcis det emne, men virksomheder, der rent faktisk arbejder struktureret, formelt og systematisk med lead og partner management, de er i gennemsnit i stand til at konvertere hver femte emne til en kunde, hvor de virksomheder, der ikke arbejder systematisk med det her, for dem er tallet hver 8. Og det er jo en ret markant forskel. Det er jo faktisk noget med, at vi faktisk alene ved at arbejde struktureret med det her, der kan vi jo faktisk øge vores hitrate i salg, med udgangspunkt i de her tal i hvert fald, med 8, der ligner, og 5-8, så er vi jo oppe i 8, der ligner en 65% cirka. Det er jo ret markant forskel. Så det kunne i hvert fald være endnu et bud på, hvorfor det giver mening at arbejde med det her. Og hvis dagens virtuelle kursus, som vi kalder det, har gjort jer nysgerrig på, mere, både inden for pipeline og lead management, men også mange af de andre salgsledelsesværktøjer, eller selvledelsesværktøjer, hvis man har salgsansvar, jamen så er det, som vi sagde indledningsvis, at det her har bare været et eksempel på et af de begreber, et af de værktøjer, vi arbejder med at komme omkring på vores salgsledelsesuddannelse, som vi tilbyder både på akademiniveau og på diplomniveau. Og vi har koordineret starten af de her uddannelser med UCN i Aalborg og med CPH i Vestland, sådan som man både ved os i Kolding og i Aalborg og i København kan tage de her uddannelser og starte op på samme tid. Så jeg har lige sat og det er så IBA Koldings hjemmeside, links ind til vores hjemmeside, hvor I kan læse mere om de her to specifikke uddannelser, hvis dagens virtuelle kursus har gjort jer nysgerrige. Og så er det også rigtigt her, som Janne sagde allerede indledningsvis, at der er faktisk rige muligheder for at få støtte til at tage en uddannelse, som dem, vi har snakket om i dag. Der er både noget SBU, der er noget kompetencefond, der er noget omstillingsfond. Der er masser af muligheder faktisk for at få udgifterne dækket, når man deltager på nogle af de her uddannelser. Det har vi nogle mennesker ved i hver, der er voldsomt dygtige til. Jeg har blandt andet en kollega, Gitte, som er nogle af 100 meter mester inden for det her område. Hun har tidligere deltaget på det her webinar, som Janne i begyndt refereret til, som ligger der som en optagelse, og her har I så jo linket til det. Men ellers så er I altid meget, meget velkommen til at tage fat i mig, hvis I har nogle konkrete spørgsmål omkring enten uddannelsen eller de her støttemuligheder. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at henvise jer videre til Gitte eller andre på det sidste spørgsmål, men brug mig som den indledende kontakt. Jeg er altid tilgængelig for spørgsmål og kommentarer, der måtte opstå i forlængelse af dagens webinar.
Så med det håber jeg, at vi er kommet sådan nogenlunde fornuftigt rundt om emnet lead management og partner management. Jeg håber, jeg har undervejs givet svar på nogle af jeres spørgsmål, men ellers så er det tid nu her lige 5 minutter, hvis der måtte være yderligere kommentarer eller spørgsmål, som I har behov for et svar på. Og der var jo allerede tidligere et fra, var det Kim, han hed, med slides? Ja, okay, det har du så allerede svaret på. Ja, den kan jeg se. Det har jeg. Jamen, jeg vil sige, mens I får mulighed for lige at skrive jeres spørgsmål i chatten, så vi kan følge op på dem, hvis I har nogen. Så lige efter webinaret her, 9:55, der sender jeg jer en evalueringsmail. Den må I meget gerne svare på, fordi så har vi mulighed for os at tilgodese og rette til, hvis I måtte have nogle forbedringsforslag. Eller ros til Jens for hans fantastiske foredrag. I den her mail, der vil være et link til vores hjemmeside, hvor I blandt andet kan finde videoer for de tidligere virtuelle kurser, men også hvor I kan se dagens webinar, dagens optagelse. Jeg skal lige have lov til at klippe den, så den vil være klar senere i dag, men jeg sørger for at få den op til jer så hurtigt som muligt, og der vil også ligge præsentationen, så I kan få links og specielt den skabelon, du havde, Jens, tænker jeg, at I rigtig gerne vil have fingre i. Så den får I. Jeg kan se, RKR skriver også lige præcis om optagelsen af webinaret. Tak for det. Ja. Jeg tror ikke, at jeg ser nogen spørgsmål. Og jeg ved jo, at I alle sammen, I har sikkert en bagkant, måske nogle møder, I skal til lige om lidt. Skal vi tolke det som, at du er kommet godt rundt om emnet, Jens? Selv tak, Frank. Jeg kan se, at han har kommentarer. Jamen, det håber jeg. Men ellers så vil jeg da slutte af med at sige, at skulle der nu opstå nogle spørgsmål på bagkant, og det gør der jo tit enten til dagens emne, eller til det der med at tage en uddannelse ved IBA, Kolding på akademiniveau, på diplomniveau, og hvad handler den her uddannelse og salgsledelse om, og hvad har jeg konkrete støttemuligheder, som jeg sagde før, så tag endelig fat i mig. I kan finde alle mine kontaktoplysninger inde på IBA's hjemmeside, og ellers så kan vi eventuelt også sende dem ud til jer. Men i hvert fald, hvis I går ind på IBA's hjemmeside, så kan I finde alle mine kontaktdetaljer derinde. Og er der en opgave? Skriv det ind på siden, hvor vi lægger videoen. Ja, lige præcis. Og ellers så kan jeg lige her, fordi nu kommer der en opgave, som bliver sendt ud. Så jla@iba.dk. Men altså jlas. Jeg skriver det også lige her. Snabel.dk er min kontaktdetalje, så der er I altid velkommen til. Sådan der. Yes. Det er skrevet til chatten også. Godt. Ja. Jamen, så vil jeg også bare fra min side sige tak for opmærksomheden. Det tror jeg faktisk, at jeg har en slide. Ja, lige præcis. Tak for tak for i dag. Tak fordi I var med. Jeg håber, at I har fået lidt ud af dagens smagsprøve. Og jeg håber, at nogle af os eventuelt ses igen på et tidspunkt til en uddannelse inden for salgsledelse eller nogle af de mange andre spændende ting, vi tager fat på vores uddannelse. Så tak for jeres deltagelse, og prøv med salget.